Hej, mit navn er Jens Dalsgaard. I dag vil jeg tale lidt om at huske at holde pauserne, så du kan få ladet batterierne op. I sin video Hold ferie og få succes er Martin Thorborg inde på noget ret væsentligt, som rigtig mange overser i en travl hverdag. Netop at huske at få ladt batterierne op igen. Når der er travlt, så fristes rigtig mange til at springe pauser over og måske ligefrem ikke spise frokost. Og det får du ingenting ud af. Når du ikke lader batterierne op, så bliver du meget, meget ineffektiv. Så det kan godt være, at du har rigtig travlt, men du får faktisk ikke lavet en pind. Det du også skal huske på, det er, at du er meget mere sjov og spændende og interessant og kreativ, når du har fået ladt dine batterier op. Så du skal bare sørge for at komme ud, holde pause, og så husk på, at det faktisk tit er væk fra problemstillingen, at du finder løsningerne. Så det vil sige, at hvis du begraver dig i arbejdet, så bliver det svært for dig at finde nogle kreative løsninger på de problemstillinger, du står overfor. Så forsøg at undgå, at der går fuldstændig drift i den, hvor at du bare arbejder derudad, fordi det giver dig et ufatteligt snæversyn. Så held og lykke med at holde pauser i dit arbejde, og jeg håber, vi ses i min næste video. Og husk også at abonnere på min blog eller på min videokanal her. Kan du have en fantastisk dag. Hej.